Frederik, på fredag tager vi imod Hillerød her på hjemmebane. Hvad forventer du der af kampen? Jamen det er klart, jeg forventer, at vi går ud og gør nogle af de samme ting, som vi egentlig var gode til HB på. Specielt på kuglen, vi får skabt en masse chancer og får vist noget fedt offensivt spil her på vores hjemmebane. Så det er egentlig det, jeg forventer af kampen. I har mødt Hillerød fire gange sidste sæson, hvor det bliver to sejre og to nederlag, så I er ved at være vant til at møde dem. Er der noget, man skal være særlig opmærksom på, når man møder Hillerød? Nej, altså det er selvfølgelig det er et godt spillende hold, men det er også et hold, hvis de ikke får særlig meget tid på bolden, så er det et hold, vi nemt godt kan gå op og stress og vinde nogle bolde på banen, og så komme afsted imod. Men det er klart, hvis vi ikke sidder der, og hvis vi ikke er tæt på, så er det gode boldspillere, så det er det, vi skal forvente af. Nu er vi så endelig tilbage på hjemmebane efter to svære udkampe. Hvordan er det at være tilbage? Det er selvfølgelig altid dejligt, at vi skal spille på Jazz & Park, så det er klart, at vi forventer en god kamp, og vi kommer med fuld skrue fra starten. Tak skal du have. Selv tak.